5. Højre 5, 40, venstre 5, 120, venstre 5 og 160, venstre 2 plus efter hegn og 100, højre 3 plus, der åbner brovej, 120, til top, hold højre, i venstre 4 minus, der åbner, 200, til top, i højre 5, brovej, i venstre 5, i top plus, og 200, højre 4 plus, 80, venstre 3 plus, og 80, venstre 4, i højre 4 minus blind, og 140, højre 1, smart op, i venstre 3 i skov fuld, i venstre 5 lang, der lukker fuld, og 160, højre 4 plus, 60, venstre 1 plus, smart op, venstre 1 plus, smart op, i højre 3, plus, fuld, 80, højre 4 minus lang skær, i top, og 80, højre 4 minus smal, 100, højre 5, i venstre 2 plus op, i venstre 2 plus op, og 100, højre 3 minus, skær løs, 100, venstre 2 plus op, i højre 4, 80, højre 4 og 40, højre 5, 140, venstre 5 lang, 160, venstre 5, 120, højre 1 smart op, højre 1 smart op, 80, venstre 1 smart op, 100, top plus og 100, højre 4 plus ud af skov, 140, hold venstre, top højre 5 og 60, højre 4 plus ned, 40, venstre 4, 80, venstre 5 i højre 5 på grus, straks, venstre 3 ejskær, i højre 4, 40, top plus, 80, højre 4 og 20, højre 3 plus ned ved skilt, i venstre 5, og 140 til top på asfalt, i venstre 3 plus lang, i højre 5 på grus, og 160 til top plus, hold venstre, 80, venstre 4 plus, smal i skov, 60, venstre 4 plus, 140, venstre 4 plus, 60, højre 4 minus smal, der lukker, i venstre 4 minus smal, i højre 5 over top, 100, til top minus 40, 3, straks højre 3 ned, 60, venstre 3 plus, i højre 4 plus ned, 100, til top minus, pas på, i venstre 4 smal, løs ned, i højre 4 smal, i venstre 3 på asfalt, i højre 3, 160, venstre 5, 100, højre 5, i venstre 4 minus, 80, venstre 4 minus smal, og 60, venstre 1 rundt, venstre 1 rundt, i højre 4 minus lang, 80, højre 4 der åbner, 160, venstre 4 plus, brovej, 80, højre 4 lang, i venstre 5 lang, der lukker, venstre 4 efter vej, 160 helt død, højre 4 smal før skilt, 120, højre 5, i venstre 3 plus, der åbner smal, 160, højre 5 lang smal, der lukker, 80, venstre 3 før skilt, 200, højre 3 lang før skilt, i venstre 4 minus lang, der lukker lidt, i højre 4 minus lang, i venstre 3 plus, smal, pas på, i højre 3 plus,
I venstre 4 plus og 120. Venstre 5, 100. Venstre 5, lang, blind, fuld, 200. Højre 4 plus smal, 60. Venstre 5, 60. Højre 4, 260, helt ud. Venstre 4 minus lang, før trær, 140. Højre 5 lang, 100, forbi Brænde. Venstre 5, brovej, 100. Venstre 3 plus, 120. Højre 3 plus plus, 120. Højre 5. Jeg skal lige igennem her. Ja. Højre 5 og 140. Venstre 3 plus plus, lang, før skilt, 200. Venstre 3 plus, sagde du? Ja, lang, før skilt og 200. Venstre 3 plus plus, før skilt ned, 60. Højre 3 plus plus, lang, 60. Venstre 5, 100. Højre 4 plus, i venstre 5. Ja. I højre 85, højre 2, smart ude. Smart og rundt, yes. Og venstre 3, 20, venstre 2 plus plus, 200. Højre 5 og 60, venstre 4 minus smal, før skilt, pas på. I højre 5 og 60, højre 3, i venstre 4 smal, i højre 4. I venstre 3 plus plus, før hus. I højre 3 minus lang, der lukker, pas på. 200. Venstre 2 plus plus og 40. Venstre 4, 60. Venstre 4 minus, i højre 3 plus plus, i venstre 4. Og 20, højre 3 minus, ned lang, 160. Til top, hold højre. I venstre 4 plus, 80. Højre 4, lang, der lukker, 4 minus, før, 3 smal. I venstre 5. I højre 5 og 100. Til venstre 2 plus plus, venstre 2 plus plus, 100. Højre 3 plus plus, i venstre 1 plus smart, i venstre 1 plus smart, 40. Venstre 3 plus plus, lang, der lukker, i højre 2 plus, i højre 2 plus, i venstre 3 plus plus, i højre 1 plus rundt, 40 i mål. Flot. Intet rytme overhovedet. Og bilen har det okay? Ja, det tror jeg. Du må ikke lade være. Intet rytme overhovedet, synes jeg. Men det er jo klart. Jeg sikrer også lige en omgang inden. Hvad tænker du? Nå, bare lige det med bilen og ja, sådan ja. noget.